Velkommen til Connection Danmarks konference, som vi har her i Thisted i dagene den 8. til den 11. maj. I år der har vi inviteret Henrik Andersen fra Mexico. Han er oprindelig dansker, men har boet dernede i mange, mange år. Han er super underviser, dejlig bibellærer, så han kommer og er sammen med os. Og vi har igen i år inviteret Bill og Linda Ford fra USA, og de kommer og være sammen med mig og deler deres undervisning sammen med os. Temaet for i år, det er i hans nærvær, og nogle af de ting, der bliver talt om, det er selvfølgelig i hans nærvær. Hvad betyder hans nærvær? Hvad producerer hans nærvær? Vi kommer også til at tale om Guds rige, relationer og mange andre ting. Der bliver et herligt fællesskab, som vi gerne vil byde dig velkommen til. Hele pakken, det koster 800 kroner, og det er inklusiv undervisningen selvfølgelig, og selvfølgelig inklusiv alle måltiderne, som der er under dagene fra den 8. til den 11. maj. Så skynd dig at gå ind og tilmelde dig på connection.dk.dk's hjemmeside, og så håber jeg, at vi ses til maj. Du er mere end velkommen.